Når man taler om fletning, så er der også en måde at flette to projektmapper med hinanden. Det kan man selvfølgelig også gøre ved at lave lopslag, men man kan også flette to projektmapper sammen med hinanden. Og det vil jeg prøve at vise i den her video. Her har jeg åbnet en helt tom projektmappe, og jeg går hen på fanen data, og så går jeg ind og laver en forespørgsel, hvor jeg skal kombinere nogle forespørgsler. Jeg starter først i forespørgselseditoren, og her henter jeg, her har jeg vinduet, så kan jeg gå op og sige ny kilde. Jeg skal finde den kilde, jeg skal hente ind først, og på skrivebordet har jeg en adresseliste, som jeg importerer, og den henter dataene ind. Nu skal jeg lige fortælle den, at det er fanen adresseliste, og så siger jeg OK. Og her kan jeg se, her har jeg nogle forskellige data. Jeg kan også se den øverste linje heroppe, den bliver opfattet som værende feltnavne. Men jeg skal hente en ny liste, så jeg henter en fil mere. Jeg går ind i skrivebordet og finder mine adresser. Igen skal den her vide, at det er den, og jeg siger OK. Her har den ikke helt forstået, at navn og e-mailadresser egentlig er feltnavne. Så det skal jeg fortælle den, og det gør jeg ved at sige, brug den første række som overskrifter. Så har den ligesom forstået det. Nu har jeg hentet adresselisten ind, og vi kan se dem begge to her. Og det jeg skal gøre nu, det er, at jeg egentlig skal indlæse den her til en forbindelse. Jeg kunne også vælge at indlæse den til en tabel, men jeg vælger at indlæse den til en forbindelse, og så får jeg de her data til datamodellen. Nu begynder den at indlæse herovre i højre side, der kan man se adresselisten. Der er 22 rækker indlæst, og projektmappen adresser, der er også 22 rækker indlæst. Nu vil jeg prøve at flette de to data sammen. Jeg går ned og siger kombinere forespørgsel og vælger flet. Jeg starter med at tage min adresseliste, som indeholder de her data. Så tager jeg mine adresser. Og der er det vigtigt, at jeg fortæller, at det er de her to kolonner her, som har sammenfaldende data, som jeg kan kombinere med. Og det er her, der kan man se, der er valgt 22, altså der er matchet 22 af de første 22 rækker. Og det vil sige, det er matchet mellem de to tabeller. Nu skal jeg så fortælle, hvad det er, den skal kombinere. Og jeg vil gerne have, at det er højre yder, det vil sige, at den skal sætte noget ud i højre side af den første tabel heroppe. Så jeg siger OK, og lad os så se, hvad den gør. Her har jeg så min tabel, i hvert fald fra adresselisten, men så siger den bare table. Og jeg går herop og klikker, så kan jeg vælge, hvad er det for noget, jeg vil have med. Og det er egentlig kun e-mailadressen, jeg vil have med, og så siger jeg OK. Og så kan jeg så se her, at så kommer e-mailadresserne kun med. Nu siger jeg så lukker indlæs, og nu bliver alle dataene indlæst i den her Excel-fil. Morsomt nok på ark 2. Men så kan jeg jo selvfølgelig bare slette ark 1, men den indlæser altid på ark 2. Og nu har jeg altså kombineret to projektmapper med hinanden. Det kunne også have været en projektmappe, hvor der havde været nogle CPR-numre, og hvor der i den anden også var CPR-numre, hvor den skulle kombinere nogle data. Det kunne også være nogle navne, og så var der nogle adresser, men så var der lige pludselig også nogle fakturer, totaler, som skulle kobles på fra en anden tabel. Så det kan man altså bruge, det her, der hedder merge, eller det her med at kombinere forespørgsler, som også er en form for fletning, bare med Excel.